er mærkeligt at gøre det foran dig. La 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 la. Hej venner. Du må gerne være med. Tudelu. Hej. Så står vi foran Kattegat-centret, og vi skal ind og hygge. Vi kigger på en masse farlige fisk. Ja. Yeah. Og jeg håber lidt, jeg må tage med. Jeg ved det ikke, men vi prøver. Det er simpelthen bare crime ride. Så kommer Fini I hemmeligt med. Så skal vi ind og hygge. Så kom med. Det er koldt. I går ind nu. Nej. Det er ligesom, da jeg var bare. Opdatering. Vi er ikke i Kattegat-centret. Ikke endnu. Endnu. Mit coronapas er seriøst lige udløbet. Så nu er jeg lige blevet testet. Ja. Ja. Sorry. Så nu skal vi lige vente et kvarter, og så får jeg forhåbentlig et negativt svar. Så kan vi komme ind og kigge på fisk. Mm-hmm. Ja. Så. Det er mest typiske timing nogensinde. Det virkede her forleden, men det gør det, det gjorde det så ikke mere. Hvad er det? Er det 3 dage siden? Eller ja. 3 dage siden. Ja. Ja. Så det tager vi med. Ja. Vi vinder stadigvæk. Ja. Og nu er jeg blevet testet, og så kommer den forhåbentlig tilbage negativ, så kan vi komme ind og svømme med hajer. Svømme med hajer? Ja. Jeg ved ikke, om du har glemt det, men jeg er vandskræk. Jeg skal ikke svømme med nogen hajer. Jeg holder dig i hånden. Jeg kan klappe de der vandpandekager der. Det kan vi godt gøre. Åh ja, det kan man derinde. Bokkerne. Ja. Glæder mig. Nu kører vi derover. Ja, vi ses om lidt. Så prøver vi en gang til. Jeg er negativ, så nu må jeg godt komme ind. Håber vi. Det kan også være, at de tænker, hun er for skør, hende der. Nej, hun skal ikke ind. Men nu prøver vi. Jeg nåede ikke at røre ved den, okay? Gør du ikke det? Nej, jeg nåede ikke at røre ved den. Alle de der sådan små hår og sådan noget lidt. Mhm. Hvor skal den dig? Bare rør ved dens arm. Så bare pas på, at den ikke trækker dig ned. Ej, det... Ej. Hvad nu? Nej, hvad nu hvis den bliver sur? Det tror jeg ikke, den gør. Altså det værste, der kan ske, det er, at den begynder at lægge armen med dig. Ej, hvor er så, det... 1, 2, 3, lukker ind med. Hvorfor er det så svært? Ej, jeg tør ikke, jeg tør ikke. Så gør du det bagefter. Skal jeg gøre det bagefter? Ej. Vil jeg røre den? Røre den? Sådan lige sådan dut. Sådan lige dut? Ja. Ej. Oh. Så er det lige op. Okay. Okay. Det er sådan helt gummi. Sådan helt gummi? Så, værsgo. Så skal jeg godt. Så gør du det. Ja. Puh, her. Sådan helt gummi. Hvorhen rørte du den? Sådan herovre et eller andet sted. Ja, præcis. Det var gode. Ja, ikke? Nej, jeg er slet ikke. Det kunne du ikke. Det er virkelig som sådan, du prik til sådan et stykke hårdt gummi. Ja. Og så sidder den bare der. Åh, nej. Nu har vi været her i 10 minutter eller sådan noget. Det eneste, vi har lavet, det er at gå på og gå over hendes fisk. Ja. Ej, chok! Og man landede også. Ej, hvor godt, du bliver advarmet. Hej ven. Det er en vane. Ja. Så kommer han, og så siger han. Nej! Det var lidt forskrækket. Ja. Ej, prøv
så også den måde, den sådan bare sådan ligger og... ligger jeg klar, jeg gør det. Det er sådan, lige pludselig så svømmer den sådan opad. Ej venner, nu skal I bare se. Ej, det er hyggeligt. Tunnel. Jeg ved, at vi har en forkert vej. Det ved jeg ikke. Det finder vi ud af. Og der er en mere. Ej. Shit, der. Og lige op over os. Her over os. Ej. Føj. Selfie med hej. Det er altså ikke mig. Ej, det burde være bedre. Nå, det er faktisk en kære. Ui, det gør ikke. Jeg tog lige hele turen. Ej, hvorfor fik jeg ikke det med?
Hej. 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 Hej ven. Hej. Oj. Okay. Det var for langt ned. Det er det samme, gjorde mig før. Så er vi lige kommet ud. Og jeg er lige på telefonen, fordi at... Ja, og vi gad ikke gå ud. Så ja. Det bliver på telefonen i dag, og vi håber, det er fint. Og ja. Jeg finder ud af noget. Det er okay. Så jeg går lige i bilen, så jeg er sikker på, at jeg kan høre. At jeg kan høre, at I kan høre. La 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 la. Hvad? Den her kan jeg godt høre. Sådan siger den. Okay. Så der er ikke noget hemmeligt i det. Så venner, er vi kommet hjem igen. Ja. Yeah. Jeg har ikke klippet vloggen indtil videre, så jeg ved ikke, hvor meget det bliver. Så det kan godt være, at det er bare sådan en lille hyggevlog på 5 minutter eller sådan noget, 5-10 minutter. Jeg ved det ikke. Vi gik bare hygget og ja, bare lige ud og få lidt luft. Det er ret en gang imellem. Så vi var over og kiggede på fisk. Og jeg rørte ved en søstjerne, og hvor var det ulækkert. Jeg kan slet ikke have det. Men ja, jeg vil bare lige sige tak, fordi I så med. Og så håber jeg på, at der snart kommer nogle flere videoer til jer. Man ved aldrig. Men jeg skal i hvert fald nok filme, hvis der sker noget spændende. Og ellers så er der spillevideoer inde på Binov Gaming. Så der kan I jo gå ind og hygge, hvis I har lyst til det. Men kære venner, tak fordi I så med. Husk I dejlige, husk I fantastiske, og husk I er super skønne. Og så glæder jeg mig til at se dig i min næste video. Hej. Oh.